Har du benene med i dag? Benene har jeg altid med, dem står jeg på, og dem bruger jeg, og det gør jeg også i dag. Hvor langt tror du vil cykle i dag? Jeg cykler til Nykøbing. Hele vejen til Nykøbing? Ja. Det er vilje, og det er styrke, og det har de alle sammen på en produktionsskole. Det ved du godt, ikke? Hvad cykler I for? Vi cykler for fremtiden. Hvilken fremtid? Den fremtid, som de fattige fortjener. Jeg står her sammen med Christian, som er den øverste ansvarlige for produktionsskolerne her på Lolland. Og hvordan går det så med det i dag? I dag? Vi har gode ben. Det bliver fantastisk. Hvor langt regner du med, at du cykler i dag? Nogle 60 km er der til Nykøbing, og jeg regner med at cykle hele vejen. Men det, jeg synes, der er det vigtigste, det er at se vejret med os. Der er glade mennesker. Alle har hjelm på. Og vi kører på en god sag. Det kan ikke være. Vi står her med en af dine ansvarlige på To The Future. Og hvad hedder du? Jeg hedder Dorte Pedersen. Goddag, Dorte. Hvad cykler I for? Vi cykler for verdens fremtid. Hvor mange tror du, der cykler hele vejen med til Nykøbing? Jeg håber, at der er en 30 stykker, men jeg kunne godt forestille mig, at det er en rigtig lang tur i dag, at der er nogen, der vælger at hoppe af i Maribo. Nu er vi nået et godt stykke ude på ruten, og jeg har lige fanget en af dem, som vi har med at gøre. Hvordan går det indtil videre? Det går okay. Det er bare grusvej, så der kører min cykel ikke så godt, men ellers er det gået okay. Synes du, det er hårdt indtil videre? Overhovedet ikke. Hej mor! Vi står nu her ved slutsfeltet med alle cyklisterne, der er lige kommet ind, og jeg har lige fanget en af dem. Undskyld, må jeg stille dig nogle spørgsmål? Ja. Hvordan var det ude på ruten? Masser af modvind. Er du klar til at tage den næste gang til Nykøbing? Nej. Altid! Hvordan var det ude på ruten? Det var rigtig godt. Det var i hvert fald sjovt, vil jeg sige. Og det var kun hårdt, da vi kørte gennem skoven. Men ellers var det sådan set ikke hårdt. Det var rigtig sjovt i hvert fald. Er du klar til at tage den videre til Nykøbing? Selvfølgelig er det. Det er bare lige med min røv, det går lidt ondt, vil jeg så sige. Og Christian, hvordan går det så med benene, og har det helt godt? Fantastisk. Benene er helt på toppen, og nu er vi ved at være varme, ikke? Nu skal vi bare have den næste etap. Jeg er lidt bekymret for bagdelen. Det vil sige, du tager den hele vejen? Ja. Hvad har du regnet med? Der er sådan en rød bil, der følger efter os hele tiden. Jeg ved ikke, om vi kan være søde at tage nummeret på den, fordi at, jeg ved ikke helt, hvad de kører og lurer på. Man har hørt det så meget. Nå, men det var faktisk mit næste spørgsmål med kameravognen. Hvad synes du om den? Var den irriterende, eller var den lige til at håndtere? Er der en kameravogn? Tak skal du have.